unge dame, det er virkelig mørkt, og der har været nogle grusomme dyreangreb her i parken. Jeg vil foreslå, at du tager hjem, inden månen stiger op. Nå, men jeg er Dr. Sofia Alexandra Bronson. Professor i nattestudier ved universitetet, så jeg tror, jeg klarer mig. Hvad? Det står der ikke i manuskriptet. Jeg rettede lidt til. Jeg synes, den kvindelige rolle var meget mangelfuld. Lige præcis! Godt, fint. Lad os bare fortsætte. Sandheden er, at det ikke er almindelige dyreangreb. Det er angreb fra en ondsindet varulv. Herr parkbetjent, mens de stod og snakkede, faldt natten på. Fuldmånen, min fjende. Jeg begynder at ændre mig. Film Destiny. Jeg forvandles til en varulv. Er stadig i gang. Dumme knapper. Næsten forvandlet. Jeg retter det i postproduktionen. Godt. Jeg er forvandlet. Endelig. Hey, hvad laver I i min film? Vi skal tale med Destiny om Slush Ice-vognen. Har I stadigvæk ikke opgivet at finde den vogn? Den er da for længst væk. Kan det ikke vente? Prøver du at forhindre vores efterforskning? For det er længe siden, jeg har revet kløerne af en ulv. Ved I hvad? Lad os bare tage 5 minutter. Jeg skal lige have kløet min numse. Og jeg skal glemme, at jeg har hørt det der. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.